De to unge stiftere af det helt nye tøjfirma Unify Underwear, 18-årige Alberte Simonsen og 20-årige Simone Dahl Gustafsen, besøgte i dag Kalstrups livsstilshus i forbindelse med Blokhus by Night for at præsentere deres nyeste opfindelse, Dahlia Komplet BH-sæt, der er en todelt BH, således at ryg og skål kan kombineres uafhængigt af hinanden. Hej, ja, vi står her i dag i Blokhus, hvor vi har fået lov til at stå i by Kalstrup og være her fra åben til luk. Og vi er så heldige at have lavet et nyt koncept, som er her i dag. Og der kan man eksempelvis skifte ryggen på sin BH. Man har altså taget den BH, som man kender fra i dag, og rykket det ud af siderne, så man kan skifte BH'en uafhængig af ens outfit. Så man kan sige, i dag vil jeg gerne have en blonde ryg på, eller man kan sige, at jeg gerne vil have en basisryg på, en stropbøs eller en halterneck eksempelvis. Så dermed kan man bruge én BH til uendelige forskellige muligheder og outfits. Kalstrup er en butik, der har et sortiment, vi kan se os selv i, siger de to unge opfindere. Så vi har glædet os til at møde de mange besøgende i butikken.